Velkommen til en verden af forførende dufte og delikate smagsoplevelser hos H.J. Hansen Vin. Som Danmarks førende vinleverandør byder vores sortiment på kvalitets- og årgangsvine fra alle 7 verdenshjørner, takket være nøgleleverandører i blandt andet Frankrig, Spanien, Italien, Australien og Chile. Dermed kan du altid finde nøjagtigt den drue, årgang, region og gård, som du nyder allermest. Uanset om du leder efter noget til din private vinkælder, din restaurant, dit hotel eller til firmaet, har vi noget til dig. Vi står klar til at byde dig velkommen i vores 2 butikker i Odense og København og i Vinspecialistens 50 specialvinhandlere landet over. Når du besøger os, kan du samtidig se vores unikke Riedelglas, som giver smagsoplevelsen et ekstra pift. Vores mange skønne kvalitetsvine nydes dog bedst med chokolade til. Har du ligesom os et blødt punkt for gourmetchokolade, skulle du derfor prøve vores mærke Chocolatl. Dets adelsmærke er kvalitetschokolader og honningkager, som vi producerer på vores helt egen chokoladefabrik. Er du connoisseur af vin, og nyder du at dyrke din hobby i fritiden, kan du tilmelde dig vores eksklusive vinklub Selection. Her afholder vi løbende vinarrangementer, som du kan optjene point til og holde dig orienteret om via vores nyhedsavis Vininspiration. Kig forbi et af vores vinarrangementer eller en af vores vinhandlere og bliv forkælet med sensoriske oplevelser til krop og sjæl. Vi ved alt, hvad du behøver at vide om vin. Vi har alt, hvad du har brug for at vine, og vi deler det altid gerne med en mere.